De kan godt lide at pre-nage, så lad være med at gøre noget hurtigt. Så er du ude. Så er du ude. Jeg ved. Jeg vejs. Stik ind. Helt ude. Fuck, en til. Jeg trækker det ikke. Fuck! Jeg kan ham, jeg ved. Ja, en til. En til. Lad det en til. Lige så en til, så er det flæk. Jeg har helt langt. Åh! Godt flash. Jeg har en her. En op. Jeg kører bank. En død. Ja, jeg er død. To mere op. En af i gang. Hvad gør top? Han løber kort, tror jeg. Han kommer nok længe. Plads for Larsen, der fanger helt fuldstændigt. Oh, Nato, der, nu skal han altså med i kampen igen. Det er 9 runder i starten, han ikke får en kill. Det skal laves op med 2 one deeks. Ja, han er så utrolig farlig med den her deek. Og i Doctis, han samler op. Det er altså 2 mod 3 og fuld HP på Magister side i øjeblikket. Og Nato med det tredje, hold nu op, og han bliver bare ved, altså. Hvis ikke de har scout, så giver jeg en flash op ved palmeflikken. Så stopper jeg midt på at give en flash. Okay, jeg giver en flash. Jeg giver en flash. Han er der. De er der alle sammen. Lol. Jeg har et kill nu. Og der er en vindue. Sidste op med en. Hvad laver han? Watch this one deep mid. You ready? Mhm. Oh, one deep. Jump man. Oh, he's... Oh, what the fuck? That Nate... Oh my god, it must have domed him. Crystal XP. Is what I'm chasing. Walking like I'm racing. Cause I'm a watcher. That's probably one of Nate, I don't know.